Det er ikke Kevin har lige lavet om det sådan. Nej, det er ikke en FPV, bro. Kevin har lige lavet om det. Jamen, det er ikke Kevin. Det er ikke en FPV. Men ved du hvad det kunne ligge? Hvis vi tog 3 brædder eller sådan. Eller 2 er det så. Lige lavet sådan en krog på. Så kan vi lige hænge den foran vinduerne. Så kan vi bare åbne vinduerne, hvis vi skal bruge til inspektion. Ja. Det ligger. Og sådan. Den er på vej væk. På vej mod byen. Her, der skal krogen side. Den vej, så bliver den åbnet op. Ja, den vej ind over byen. Indover. Vi har bare en plade med en krog på. Så vi kan fjerne pladen. Ja. Til siden. Ja. Men jeg kunne altså godt tænke mig at få skåret ud til et vindue der, ikke? Ja, det må Det er der allerede til. Ja, men i pladerne bliver siddende. Den er der nu. Det er rekognoscering det der. Ja. Den holder øje med alle vores bevægelser, hvad vi gør. Det er vigtigt, fordi de skal ikke vide, hvor vi er flest og hvor vi er mange og hvordan der er ledet. Fordi så kaster de bare et eller andet lige der. Ja, men folk går også rundt. Men det er meget godt, at vi har nogen gående ude. Men der er i hvert fald noget bagpå. Har den det? Ja, den har noget bagpå. Ja. Der kan have til noget en bombe. Jamen, det er det, den er lavet til. Jamen, den er, ja. Men jeg tror ikke, der er en garanti. Der er ikke noget på. Nej. Men har noget bagpå, det kan jeg sige. Der er 3D-print med et eller andet, der er bagpå. Ja. Der er ikke noget trusler der. Vi prøver at fortsætte. Det er fortsætte. Og vi skynder os at lave det der transportbånd af alle 6. Tinnitus. Derovre. Ja. Vi starter med at tage dem, der ligger herovre. Hvad er det, vi har taget? Dem, der ligger hernede. Det er dem, der du har fjernet. Nej, alle dem, der er lagt på. Vi har bare fjernet dem. Vi skal ikke have fjernet dem, vi skal dem herovre. Ja. Bare kom med nogen. Skal jeg holde øje? Ja. Jeg tænker ikke, vi fjerner det nederste lag, Lukas. Nej, vi skal bygge det op igen. Hvad? Vi skal bygge det sammen op. Det er bare for, fordi ja, alt er godt. De står og kommunikerer derovre. Der kommer aktivitet inden for byen. Personer i byen! Bare hold våben i hovedet, når det er. Modtaget. Kun aktivitet i byen. Ja. Modtaget. Er det ikke en dum idé, at det er medic, der går derned? Det har brug for det, hvis der sker noget. Ja, men hvis det ikke er 2 mand. Ja, vi er masser af medics heroppe alligevel. Jeg går med, bror. Jeg skal gå med, så er jeg på kanalen, så går jeg på kanalen. Den er radioen. Daniel, han skal altså også ud. Så nej. Hvad? Hvis han gerne vil ud. Ja, det ved jeg godt. Det er bare et forslag. Skal vi ind og tjekke, hvad der sker, eller hvad? Nu kommer der altså folk. Den her vej. Ja. De har masser af såret. Medic, begge to. Nikke. Du løber med. Ja.
Modtaget. Gå den her vej. Pas på taske derovre. Taske herovre. Vi har en taske på venstre side. Ja, jeg kigger på det.
Dans! Hvordan kommer jeg ud herfra? Jeg har hørt ret farligt. Jeg kan ikke fortælle dig det, fordi jeg aner det ikke. Jeg har også fået det. Jeg er lidt tæt. Hvilken vej skal jeg? Du kan tage mig ned. Nej, jeg lige ved. Jeg kan vide, at du går den her vej. Du skal ikke gå den her vej. Du bliver nødt til at fortsætte den vej ned. Okay. Er der sket noget? Jeg har hørt nogle brag før. Vi kan desværre ikke forklare, hvad der skete. Ved I det ikke? Nej. Men du bliver nødt til at forlade området. Ja. Er det farligt? Ja. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Det ved I ikke. Nej, vi får ikke noget at vide. Vi får bare ordre på at søge området. Jeg har ikke noget at spise eller et eller andet. Nej. Jeg har været ude for det. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget for os. Okay. Du skulle lige passe på, du ikke får det godt derude. Okay. Hvilken vej? Den vej, altså op til højre. Til højre? Nej, hvis du får gået den vej ned, og så op langs med træskoven dernede. Nej, hey, hvis du følger stien her, Du skal følge stien ud her. Det der, det er stiger, det ikke? Nej, det her det er stien. du kan se her, der er lyst hele vejen den sti deroppe, og så følger du bare. Er der farligt, hvor der er mørkt? Ja, Er der farligt der? det kan det godt være. Tak for hjælpen. Selv tak. Hvad hedder I? Det kan vi desværre ikke sige. Nej. Nej. Okay. Men du bliver nødt til at forlade området nu. Jeg er der på banen. Nej. Okay, så I passer på? Ja. Okay. Tak skal I have. Selv tak. Så tak. God dag. Artilleri. Ja. Så dækning. Har du rettet på dig? Hvad? Har du rettet på dig? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ingen idé. Ja, vi skal aldrig væk, og så skal vi tilbage til vores kompagni. Kan I følge mig et sted hen? Kan I følge mig et sted hen? Det kan vi jo ikke. Skal vi prøve at se, om vi kan flytte ud? Vi finder ham frem, og så er det det. Hvis du fører den her side fra venstre, så følger jeg fra højre. Kan I hjælpe mig igennem mig? Kan I hjælpe noget? Vi kan hjælpe dig så langt vi kan. Kan I slet ikke gøre det? Hvor skal vi tage? Okay. Hvad er det, der skyder? Det er der ikke noget så. Er I sikre på, at det er jeres venner, de der? Ja. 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 Vi må bede dig om at gå videre. Vi skal tilbage til dem. Vi skal lige også lige holde øje med ham. Nej, du skal ikke tage billeder. Hvad er sidste melding? Jamen, der var civile, der er blevet sprunget luften ind i en bygning. Og så der er sprunget noget artilleri i stedet. Vi har lige pågrebet en civil hernede. Ja. Jeg skulle tage ham op. Han kan komme ud. Det er ham med fanetskjorten på der. Ja. Mig bekendt, så skal vi sluse den ud oppe ved indfaldsvejen der. Helt op langs med hegnet. Det er sgu da rigtigt, ja. Det var lige en tanketår. Ja, nej, det tror jeg det er fint. Og så skal vi selvfølgelig være ops på vores rules of engagement. Nu har jeg hørt om et par krigsforbrydelser begået allerede mod ubevæbnede, uaggressive civile. Vi må ikke bare hæve rifler på dem.
Det er imod vores ROE. Vi er anråbt ham. Ja. Nå, det er bare generelt. Ja. Der er nogen, der bliver anråbt hernede på højre flank før. Bare fik rifler i masken med det samme, ikke? Okay. Og jeg holder altid min nede. Ja. Det er bare sindssygt vigtigt i forhold Ja. til... Man skal ikke være aggressiv overfor dem. Nej, ikke medmindre der er nogen, der er aggressiv overfor os. Så Nej. det ikke gør sig. Nej. Selvom de er lidt tunge at danse med. Ja. Er det tunge? Men Ja. Det kan de være. Man skal blaffe som et flag i vinden, har jeg lært, ikke? Ja, det er fint. Ja, men jeg er også en stor skurk. Ja, men fuck mig. Ja. Sådan er det bare. Ja. Man bare ud. Ja. Jeg har da også mit ansigte. Nå, vi går tilbage. Ja. Ej, vi bliver nødt til at gå ud samme vej, som vi kom ind nærmest. Nej, det var satans, der er nogen, der peger våben på civile. Jeg tror, de tester deres våben. Jo, jeg fik ramt der. Vi går ned samme vej, som vi kom ind, eller ud. Gennem Skythavn. Yes. Men anden gang ikke? Ikke gå så tæt på. Hva? Det kunne være en bombe, han havde under armen jo. Ja. Ikke gå tæt på. Det er derfor jeg holder afstand. Og bad dig om at holde afstand. Hvor fanden blev alle vores støtte af, mand? Hvad? Hvor fanden blev alle vores støtte af? Det ved jeg ikke. Fuck, så skete der det. Du skal tilbage. Ja. Artilleri og Var det en mine, eller var det... umiddelbart miner, og der kom artilleri bagefter. Var det nedslag, eller var det mine, eller hvad var det? Vi har artilleri, og vi har miner. Miner. I flertal. Miner? Ja, der var flertal. Ja, hvor mange af dem sprang? En? Der er sprang mange. Altså mennesker. Nej, miner. Mens 4-5 stykker. Og så var der artilleri en gang. Vi har en, der afdøde. Ja. Nej. Hvis vi finder en split, så er det min. Ved du hvor henne cirka? Hvad er det på en split? Den, der sidder foran. Så jeg tænker, at det er et sted mellem her og derovre. Har du taget op over broen? Altså, Fuck, jeg vil gerne lige gå en runde med dig og kigge. Ja. Hvilken vej, så kan vi bare se spor og så op. Jeg har med. Fuck, man.